På min fjerde dag, så kom der en hund efter far. Han er ikke specielt glad for hunde, men han er ikke mod at hunden følger efter ham. Det gør ikke spor, men han er ikke særlig glad for hunden, og det er det heller ikke med mig. Jeg kan ikke lide, når de gør, og når de er så meget op af mig og sådan noget. Det kan jeg ikke lide med hunde. Bare hvis nu jeg styrer på hundene, så går det nok. Men det var måske lidt irriterende. Det var også lidt sjovere, den følge efter far. At den bliver ved en gang. Det er sjovt ved det. Men det er ærgerligt, hvis nu at den gør meget højere, kravler op af mig. Men ellers, ja, gik vi bare videre, og den fulgte ikke hele vejen. Da vi gik på Camino, så oplevede vi nogle majsmarker og vindruemarker. Det er da lidt anderledes at opleve. Jeg har ikke oplevet det før, at jeg går mellem majsmarker og vindruemarker. Det er også lidt vildt også at prøve det. Hvad er det, vi kigger på? Druer. Hvad bruger man druer til? Vin, tror jeg. Kan du lide vin? Nej, men man kan også spise det uden vin, tror okay. jeg. Okay. Nok. Men ja. Og de her er jo... Man kan også få sådan nogle i lysegrønne, men det er så lilla, eller ja. Kan man sige, dem her. Der er nok lidt... Jeg ved ikke, det er moden, når de er grønne. Sådan ja, jeg tror, det er grønne. På vejen til Paron, så vi et tog køre forbi, og man skulle vente på det. Og det er da også spændende at se, hvordan tognettet er egentlig. Det er spændende, at den stopper, vejen stopper. Jeg tror, det er også noget, nogle steder i Danmark, men der er ikke så meget af det i København. De kører for det meste nede under jorden eller vildt. Men det er anderledes at opleve noget ude på landet, at de gør sådan noget med at sænke ned, hvor bilerne ikke kører, så kører bare toget forbi. Så det er da anderledes at opleve det. Jeg prøver at se alt det positive ved rejsen. Så når da min morfar lige kom allerede til byen, så siger de, at byen var grim. Men det tror jeg også, jeg synes, men det bemærkede jeg bare ikke. Så vi fandt så et hotel, og så var også hotellet ikke lige... Man kan også se det positive, men værset, puha, Asbjerg og møblerne, puha. Jeg vil gerne ud og sådan noget, tænker jeg så. Men det der er et sted at sove, og det må vi så tage. Havde vi fat et sted, hvor der var musikvideo, ting, sådan noget tv, noget. Så vi tænkte på noget varmt drik bagefter. Så vi valgte noget kaffe, te og så noget kakao eller chokolade. Man tænker på, at det er sådan noget, som man drikker det helt flydende fuldstændig. Det skulle være helt mælke, eller man kan lige drikke, men det var det faktisk ikke. Det var næsten lidt smeltet på en slags måde. Her på fjerde dag gik vi 18,1 km fra Kaldte det ren til Padrón.